Sidste omgang har Ole Ritter set sit snit til at stikke afsted. Det er sket på bakken i Jeksenskoven, og her, hvor han nu er ude på sidste omgang, der mangler vel 20 kilometer, er han 1 minut og 10 sekunder foran feltet. Ole Ritter var blot 21 år gammel, da han i 1962 fik sit helt store gennembrud. Det år blev han dansk mester på landevej, og ved amatør-VM blev det til sølv, både individuelt og i holdkonkurrencen. Her ses han så ved DM i 1964. Og her kommer han strygende over mål som sikker vinder. Ole Ritter, ABC. Formand Preben Sæt Jensen hylder Danmarksmesteren, en værdig mester, efter fortræffelig kørsel. Ole Ritters sidste år som amatør var 1966, hvor han her er i færd med at vinde det engang så berømte stjerneløb i Roskilde. Som professionel fik Ole Ritter især stor succes i Giro d'Italia, hvor han allerede sit debutår vandt en enkelt start. Han var en af verdens bedste temporytter, og derfor fik han også stor succes som banerytter. Billederne her er fra 1967. En af ordrebandens store dage var, da Ole Ritter mødte franskmanden Jacques Anquetil den 2. juli i 5 km forfølgelsesløb. Ritter fører med en bagatel før sidste omgang og vinder med 10-15 meter i tiden 6.34 mod 6.31.5. Ole Ritter, hvad betyder nu sådan en sejr over Anquetil? Ja, den betyder kolossalt, for det er jo klart, når jeg slår en mand som Anquetil, som er den største cykelrytter her i verden, så det er jo klart, at for nu er vi det jo rest ind med kontrakter. Selvfølgelig kan man sige, at jeg har fået mange fine kontrakter efter min sejr i det italienske Giro d'Italia på den etape, men det er jo klart, når jeg så samtidig slår om igen på en 5 km forfølgelsesløb, så er det jo klart, at det betyder så kolossalt for mig. Ole Ritter satte også adskillige verdensrekorder. Her er han i 1971 ved at sætte ny verdensrekord i 100 km på tid. Det skete i Mexico City, hvor han 3 år tidligere havde sat sin mest berømte rekord, som han med glæde så tilbage på i dette interview fra 1984. Timerekorden er en rekord, som der står for alle cykelsportskendere som noget af det højeste, man kan opnå. Og det er kun de allerstørste cykelrytter gennem tiderne, der har haft den rekord. I 1973 sætter han så verdensrekord på hjemlig grund, nærmere bestemt på Ordrupbanen. Det handler om en times kørsel med motorpace. Rekorden er 76,683 meter. Allerede tidligt i løbet var han foran rekordskemaet, og rekorden bliver forbedret med ca. 150 meter til 76 km og 827 meter. Ole Ritter er en af Danmarks bedste cykelryttere nogensinde, og han nød tiden som en af Danmarks mest berømte sportsmænd. Det var pragtfuldt, mens jeg stod på, men jeg vil sige, at jeg havde nok levet min karriere ud cirka 2-3 år før jeg sluttede. Og så det er jo dejligt at sådan blive mere eller mindre anonym, fordi man er jo ligesom et folkeeje, så længe man er topstjerne. Ole Ritter sluttede karrieren i 1978, og i sine afsluttende år opnåede han trods alt en del succes som seksdagesrytter, som her i Herning i 1975. Det er landevejstjernen Ole Ritter, der her viser, hvordan man kører på cykel over for skrappe vinterbanekonkurrenter. Nu Døgndam. Så ringes der for sidste omgang. Og han kører. Døgndam kører. Døgndam ved først over stregen. Og her, sammen med Ole Ritter og Liv, Døgndam har gjort det igen. Har vundet årets seksdagesløb i Herning. En fantastisk afslutning. Og skal vi ikke lade denne æresrunde med Ole Ritter og Liv, Døgndam være et festligt punktum for et usædvanligt spændende, et usædvanligt velkørt seksdagesløb her i Herning.